Hej, Betty. Kan du ikke lige tage det æg til mig? Åh, nej, det er fagin, der har været på spil. Og der er kun et æg tilbage. Ja, et æg er bedre end ingenting. Der er lige nok til morgenmad. Ja, så er det godt, Walter. Jeg kender godt dig, din gamle æggetyv. Mig? Jeg elsker unger. Jeg er bare de ordentligt tilberedte. Du holder dig fra det æg, ellers får du med mor bestille. Mor? Hvad? Vil det sige, at du skal rute ud? Har du ikke andet at bestille? Nå, jeg ved. Det var måske på tide at få den unge, eller hvad mener du? Nej, du ved, jeg har mit arbejde. Ja, det havde jeg også. Men fagin var i byen, og så måtte jeg flygte. Og forresten sad duen i toppen af træet her. Det er da mærkeligt, at fagin ikke tog den. Jeg tror, duen er forræder. Ja, det er da klart. Lad os da bare tro det værste med alle andre. Og jeg synes, vi skal nøfle den ud af skoven. Hvad er det for en af dine duer, du snakker om? Kan du ikke huske den lille tyksak, du engang var så ubetænksom at redde fra katten? Jo. Du ved, dengang du og jeg, vi var i vores ungdoms skønneste vår. Tænk, jeg synes, vi skal knøfle den. Det er ganske forfærdeligt. Godt, jeg ikke var hjemme. 7 æg var der, og nu er der kun et tilbage. Har du så hørt, at det er en gråspurv, der har lagt sig til at ruge? Manierligt. Men hvad mener du så om ulen? Føj! Og det mener jeg. Den er på røret hver eneste nat. Lad som ingenting. Nå, bliver det snart til noget med det æg? Ja, jeg gør jo, hvad jeg kan. Det er nok en gøre. De æder uafbrudt. Nej, nu knækker det. Nå. Ja. Bare den holder kæft, når jeg skal sove. Åh, nej, hvor er den yndig. Gud fri mig vel, det er en gøgeunge. Den er sulten. Er du min mor? Så stiller den krav lige fra begyndelsen, hva? Ærger jemini, typisk gøgeunge. Du må vel hellere finde noget mad til den. Ja, for du gør det jo ikke. Det er da et held, der kun er én. Er du min far? Nu er den også fræk. Nå, lille muser, nu bliver du her, mens jeg henter noget mad. Ulen skal nok passe på dig. Ikke tale om. Jeg skal sove. Jeg har arbejdet hele natten. Ja. Det er bare med at slippe udenom, hva'? Nu passer du den unge. Og ved du hvad? Nu er gråspurven flyttet sammen med ulen. Ja, det kunne man sige sig selv. Gråspurv søger ule. Kan du forestille dig, hvad der kommer ud af det? Ja, hvad mener du om den tøjte? Hun tror vist, hun er noget. Sådan er det blevet her i skoven. Jo mere fagin spreder død og rædsel omkring sig, jo mere tosset bliver de andre. Ja, og i stedet for at stå sammen, så hænger de ude på røret. Mor kan komme tilbage. Så hold dog op med det næberi, din pipskid. Hvad nu, hvis hun ikke kommer tilbage? Det gør hun. Hun kan klare en kat. Hvad er en kat for noget? Det er en... Det skal du overhovedet ikke blande dig i. Men okay, jeg må vel hellere fortælle dig en skrækkelig historie, så du ikke kan sove i nat. Nå,